Jeg blev forfatter, fordi jeg godt kunne lide at skrive. Men jeg tænkte overhovedet ikke ordet forfatter. Jeg kunne bare godt lide at skrive. Forfatter, det var en helt anden race på en anden planet. Så det var først, da jeg var et godt stykke op i 20'erne, jeg turde tage det ord i min mund. Men jeg har altid godt kunne lide at skrive. Danske stile i gymnasiet og i folkeskolen, var jeg meget glad for. Men så kom der så med alderen et større behov for at bruge sproget til noget, udtrykke noget, som jeg ikke ville kunne sige i almindeligt sprog. Altså det der med, at man for eksempel med digte kan sige noget med sproget, som ikke kan siges. Det begyndte at blive en udfordring. Jeg får ikke min inspiration fra noget bestemt sted. Jeg får den simpelthen ved bare at leve. Det er rimelig simpelt. Lige fra jeg startede med at skrive, så var det, hov, jeg står her i verden, og der er noget, jeg ikke forstår, og det må jeg prøve at finde ud af. Jeg vil sige, de første år, der var det mere sådan inden for mig selv, hvordan føler jeg, og hvordan er det at være i verden, og hvordan er de andre, og hvorfor er jeg her, og hvorfor skal jeg dø, hvor jeg har bredt mig lidt mere ud, men det er jo som regel altid noget, der udspringer af helt almen menneskelige vilkår med at være i live og at skulle dø og at møde kærlighed, miste kærlighed. Og så kigger jeg mig omkring og ser meget tv, hører meget radio, læser aviser, og jeg får rigtig meget faktisk ud af at se tv. Og jeg har tit skrevet om det i mine bøger, om folk, der ser meget tv, eller jeg kommer op og diskuterer med et tv-program. Så der er der også nogle helt konkrete kilder, jeg får fra. Jeg går ikke ud og laver research på den måde, at jeg går ud og beder om at få nogle interviews med folk, eller sætte mig på en politistation eller noget andet, som man tit hører folk gøre. Jeg er meget generet over for det, og jeg har tit brug for noget viden, som jeg så afskærer mig for at få, fordi jeg ikke kan lide at bede nogen om noget. Jeg er bange for, at de så fortæller mig en masse, og så jeg ikke får det brugt og bare har spildt deres tid. Så meget af min metode går ud på, at jeg snor mig. Jeg synes, alle mine bøger de bliver skrevet med nød, lære, nøgen, kvinde at spinde. Hvis jeg skal vide noget om et uland, men ikke tør at rejse derned, så finder jeg ud af en anden måde at gøre det på. Og så bruger jeg selvfølgelig internettet rigtig, rigtig meget. Hvis der er noget helt konkret, jeg mangler, eller gerne vil vide, hvordan noget ser ud, så bruger jeg internettet meget, og det passer mig rigtig fint, at jeg ikke skal involvere levende mennesker i det. Jeg kan også finde på at se en dokumentarfilm, og gå ind i den, eller lade min hovedperson gå ind i den, ind i de rum, der er. Men at spørge ret til levende mennesker, der er jeg ikke kommet til endnu. Når jeg går i gang med en bog, så har jeg en vag fornemmelse af, hvad der skal ske. Specielt de sidste to bøger, jeg har skrevet, fordi der er en rigtig handling. Men jeg ved faktisk ikke særlig meget. Jeg har et problem. En person har et problem. Skal måske møde en anden person, og jeg ved, der skal opstå et eller andet mellem dem, og så går jeg bare i gang. Og det er simpelthen at gå ud på dyb vand og ikke ane, hvad jeg laver, og så begynder der at tegne sig et mønster, og som jeg simpelthen jo så har en evne til at stole på, at det nok skal gå. Der er ikke noget sikkerhedsnet, og der er ikke nogen brikker, som ligger klar for mig. Altså, jeg er meget åben for idéer undervejs og følger ud af sidespor, uden at tænke, ah nej, nu det er nok for vildt, eller nu kan jeg komme til at dreje det i en forkert retning. Så er jeg ret åben for at gå i de små indfaldsretninger. Og det er jo det, der skriver bogen. Det er at lade sig flyde med, samtidig med, at man har en vis kontrol. Det er sådan et balancearbejde, både at give fuldstændig slip, og så også have hånd i det. Det er svært at forklare præcist, men det er deromkring, det sker. Når jeg så er færdig med manuskriptet, så går jeg kan ikke gå tilbage og skrive om. Jeg skriver aldrig om. Jeg sørger for simpelthen at skrive for meget. For mig der er det som, at jeg skal vælte stof ud, så meget som overhovedet muligt, og så skal jeg fjerne det overflødige i bagefter. For når det først står der, så står det der. Jeg kan ikke gå ind og for eksempel skrive et helt kapitel om, eller lave 20 sider om, eller lave det om med en anden synsvinkel. Sådan en teknik benytter jeg mig slet ikke af. Så jeg kommer tit til at beskrive den samme ting i en bog flere gange. Og så kan jeg tage det overflødige væk og tage den bedste. Lige nu der er jeg i gang med en ny roman, og er
et lille bitte stykke inden i den, og er meget famlende. Og jeg ved godt, hvad jeg vil, og jeg har 1000 idéer, og det er et stort, frygteligt rod med, hvordan jeg skal administrere det. Og det er faktisk overhovedet ikke så sjovt at starte på en ny bog, fordi man ved en masse og på en måde alt for meget, men hvordan begynder man at lave en økonomi med det, og begynder at få styr på sine personer. Det er meget det med at få styr på, hvor er de, hvem er de, hvilke forhold er de til hinanden. Og når det begynder at køre, så begynder det også sådan at svare en og give en masse igen, og give nye idéer fra manuskriptet. Men lige her på det indledende stadie, der er det altså rimelig tungt, og det er nogle ekstremt svære og afgørende beslutninger, man skal tage. Selvom jeg er god til at lade mig styre af indfald undervejs, så er der altså visse helt faste ting, der skal være i orden fra starten. Blandt andet ens hovedpersoner. De kan jo ikke lige pludselig forsvinde eller være nogle helt andre.